Hej, jeg hedder Lena Aabel. Jeg kommer fra Ry, og jeg stiller op for de konservative til byrådsvalget 18. november. Bæredygtighed handler ikke kun om at tage vare på vores miljø. Det handler også om at tage hånd om vores økonomi og vores fællesskab. Og sikre, at vi stadig har frihed og muligheder. Både i dag og i fremtiden. I konservative tror vi på, at bæredygtighed skal være til at forstå og til at handle på. Derfor vil vi gøre det nemmere for borgere og virksomheder at vælge grønt i hverdagen, uden at det bliver dyrere eller mere besværligt. Vi skal investere i grøn teknologi. Det kan vi med elladning og støtte lokale løsninger. Et område, hvor vi løfter i flok, er affaldssortering. Vi har fået nye skraldespande og sorterer affald i 10 forskellige kategorier. Denne grovsortering, vi alle laver, betyder, at vi sender langt mere affald til genanvendelse og minimerer mængden, der ender som restaffald til forbrænding. Alle disse initiativer viser en grøn omstilling ikke kun af fine ord på Christiansborg og i Bruxelles. Det sker lige her i vores egen kommune. Så jeg håber, I vil sætte kryds ved Lena Aabel fra de konservative ved kommunalvalget 18. november. Og tak fordi I lyttede med.